Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det fredag. Klokken den er lidt over, eller 25 minutter over 8 eller sådan noget. I sommerhus, og jeg skal vaccineres om lidt. Jeg skal vaccineres 10 minutter i 10, så jeg lige vil spise en rugbrød. Og så vil jeg køre mod Aarhus, hvor jeg skal vaccineres. Ja, jeg tænker måske lige at vlogge lidt senere. Jeg er kommet ud i bilen. Tager min forældres i dag, fordi vi er i sommerhus. Jeg lavede mig en lille kop hytteblomst. Og jeg er så nervøs. Hvis der er noget, jeg hader, så det synes, jeg bliver vaccineret. Eller bliver stukket sådan generelt. Jeg lader altid trylleplaster på. Og så er jeg altid ved at besvime. Kan jeg stå op, en gang jeg bliver væk fra lægen. Og i dag skal man bare tage sig sammen, fordi der er så mange, der skal stikkes. Så, I'm nervous. Jeg kan ikke engang huske, når jeg sidst er blevet stukket, seriøst. Nej. Det kan jeg faktisk ikke huske. Nå, jeg skal bare lige vente på, at min far han kører, fordi han traktoren og båden og sådan noget står lige her. Jeg kan ikke komme ud, for han har kørt. Han kører nemlig ned og fisker. Allerede på seng klokken 8:30, han skal allerede ned og fisk. Og min mor, hun arbejder. Det er jo fredag i dag. Så har vi hørt lydbog hele vejen. Jeg skal også sige, at jeg sætter GPS til endelig. Aircondition rammer. Jeg vender tilbage, når jeg er fremme, eller når jeg er done. Så er jeg fremme ved vaccinestedet. Jeg har ikke lyst. Eller jo, jeg har selvfølgelig lyst. Men jeg er bange for, at jeg får lidt overligt, og det er varmt. Der. Det må vi se. Så er jeg færdig, og det gik som forventet. Eller for det første, der var virkelig lang kø, troede jeg, indtil jeg kom ud nu, og der er kø næsten hele tiden til parkeringspladsen. Jeg ved ikke, der kan være så meget kø, når folk har tid. Og så kom jeg igennem køen, og man sad på en stol, og så kom jeg ind, og jeg sagde til hende, bare ligesom som vidste, at så er jeg rigtig bange for nåle og sådan noget. Så det kan godt være, at jeg får det lidt dårligt bagefter. Det er sikkert ikke på grund af vaccinen, jeg får det bare altid dårligt. Hun var virkelig sød og sådan noget, så stak hun mig, og jeg har fået at vide, at mine forældre, de var sindssygt hurtige. Jeg synes ikke, de er ikke så hurtige. Sådan, skal jeg ikke tænke på det igen. Og så fik jeg det bare dårligt, jeg var sådan, jeg skal lige have hovedet ned mellem benene og sådan noget. Det hjælper, det er et godt trick, hvis I er ved at blive hvid igen nu. Hvis I er ved at besvime, hovedet ned mellem benene, og så hentede hun en flaske vand til mig. Så der er alt, det havde jeg brug for. Og ja, så sad jeg jo derude i kvarter, og jeg ved, jeg kender jo mig selv, så jeg ved, jeg er nødt til at hovedet ned mellem benene og sidde sådan, og jeg kan ikke rigtig sidde stille, det kan man ikke rigtig, når man har det dårligt inde i sådan en hal, og en anden ting, jeg absolut hader, og jeg ved ikke, hvad det er gymnastikhaller, og så sidder man i en gymnastikhal og bliver vaccineret, og jeg har seriøst. Jeg har ikke angst for noget længere, men det var virkelig, virkelig slemt, da jeg var yngre, men nu er jeg jo sådan ældre, ikke også, jeg har ikke angst længere, men jeg får det bare virkelig dårligt. Jeg kunne godt have grædt, ikke? Fordi det gør ikke ondt. Det er bare sådan en tanke, jeg var sådan, åh. Og så sad jeg med hovedet med benene og så sådan, og der var, jeg tror, der var 5 eller 6 af de der sygeplejersker. De er så gengæld sindssygt opmærksomme. Det skal de have. De kom hen og spurgte, er det okay? Og, har du brug for at ligge ned? Har du brug for et eller andet? Og virkelig sød. Og så jeg skal bare lige sidde. Bare lige sidde med hovedet ned med benene. Jeg tror, det er vandet med at køre lidt. Jeg skal lige sidde her lidt aircondition. Jeg kan godt bruge noget sukker. Jeg har ikke tog et eller andet sukker med. Kein Mentos. En tilbage. Jeg synes, min arm er øm. Ej, hvis I også er bange for nåle, så det er det ikke noget, I skal være bange for overhovedet. Det er ikke noget, der gør ondt. Og det er ikke ubehageligt, at man sidder i et rum for sig selv og sådan noget. Det er ikke for at skamme nogen overhovedet. Det er bare sådan, jeg har det. Men det har jeg. Det er lige meget, hvad det er. Altså, jeg får det dårligere at sidde i venteværelset ved lægen. Så er jeg hjemme igen. Det er lidt tid siden, jeg lige har på toilet, renset mit ansigt, og jeg har det helt fint nu. Det er bare fordi, det er bare tanken altid. Og igen, jeg håber ikke, jeg sådan skræmmer nogen, fordi det virkelig ikke er min mening med det. Men nu er jeg lige ved at lave en iskaffe. Jeg har fået helt is op i mit Chamberlain. Kop. Okay, jeg er tilbage i bilen. Jeg fik lige pludselig en lille smule travlt. Jeg har ikke fortalt, hvad jeg skal i dag, men jeg skal sammen med min veninde Sofie, fordi hun skal have taget nogle kampagnebilleder eller sådan noget, som jeg skulle hjælpe med, at den zoomede ind. Og så gør vi sådan en lille hyggedag ud af det, så vi tager på stranden. Det er i hvert fald planen lige nu, der er syvende vejr, der er sådan sindssygt varmt, men der er overskyet, og der er vist lige regnet ind i Aarhus, så nu må vi se. Og hun skulle så vaccineres faktisk først til 12:30, men så tog hun derhen lidt før for at være i god tid, fordi jeg havde sagt, der var kø. Og nu er hun allerede kommet igennem, så nu har hun kun det der... Hvor er nøglerne? Bilnøglerne? Så nu har hun kun det der kvarter tilbage, hvor hun skal sidde og vente. Det er 5 minutter siden, så hun har kun 10 minutter tilbage, og jeg skal hele vejen ind til Aarhus, så nu stress. Så jeg skal lige nå at pakke alt det, jeg skulle med i sommerhuset, jeg føler, jeg har glemt noget. Hun sagde ingen stress, men det kan jeg ikke lade være med. Nu stresser jeg lidt. Og jeg ville have haft noget limonade med. Det ville have lavet til os, men det kunne jeg altså ikke nå, så vi må købe et eller andet lækkert.
Per frem nu, men hun så mig åbenbart lige køre forbi, fordi hun har stillet sig et andet sted hen. Men jeg kan se, der er et toilet lige derovre, så hun sagde, hun ville komme herover, og så tror jeg lige, at jeg skal bruge det der toilet, for jeg skal virkelig tisse. Åh, oh, wow, hun kom hurtigt. Hun kom allerede der. Fast. Okay, så må jeg hellere lige gøre plads, og så fortælle hende, at jeg nok lige skal over og tisse. Vi er kommet på stranden. Vi troede faktisk, der ville være mange mennesker, men vi kørte hen til sådan en af de mindre veje. Er det så stadig Bellevue strand? Hedder det stadig det? Eller er det bare Risk? I hvert fald en strand i Risskov. Og vi har været inde og købe noget Joe. Delicious. Og så skal vi prøve, fordi Johnny Juice har fået sådan nogle her. Nu skal vi se. Det er ikke engang sådan kolde. Det er lidt kaldt, faktisk. Ja, de skal jo helst være iskolde. Yeah. Ej, de er okay. Ej, det er ikke det. Man kan ikke lade være med at skrige. Det er faktisk, hvor mange det er. Ja. Nå, nej, glemte jeg at vise den. Fik du ikke vise den? En iskaffe, og så har de både sådan med almindelig mælk, og så har havremælk. Vi har købt dem herovre. Og en sandwich selvfølgelig, så det vil vi sidde og spise nu. Der er skørt vejr. Virkelig mærkeligt vejr. Crazy. Overskyet, men varmt. Men virkelig varmt. Mm. Klokken den er blevet 3:30, og vi sidder bare stadig på sådan, vi har bare snakket, tanet lidt. Jeg tror, man har fået sol, uden man rigtig ja, kan se. Ja, jeg finder ud af det, når man kommer hjem. Og så er jeg kom til fast i at tage. Kan man godt se det? Men det er så svært at se også, om der man kan godt se det. Ja. Solen kommer fra siden. Update på vores lille iskaffe fra Joanna Juice. Jeg ved ikke, om det er, fordi den er varm. Men der er ingen af os, der er specielt begejstret. Nej, den er altså ikke god. Det er faktisk noget af det dårlige, sagde jeg. Ja, den er virkelig dårlig. Den smager af sådan underlig havremælk. Den smager af vandet havremælk. Den smager, ja, det er ikke engang en lækker havremælk. Nej, det smager af en iskaffe med havremælk. Og så hvor is er engang smeltet. Ja, præcis. Ja, okay. Præcis. Det var lige der at sige. Det smager af en smeltet iskaffe. Ja. Varm. Ja. Det er ikke lækkert. Nej, det kan være, den er bedre kold, men jeg tror ikke, jeg gider bruge penge på den. Nej, det tror jeg. Der skal meget til. Ja, så kan man virkelig tænke. Og der kan, man kan sagtens putte mere kaffe i den også. Ja, det smager ikke engang. Så den, det behøver vi ikke bruge penge på. Nu gjorde vi det for jer. Ja. Men der er altså blevet varmt, selvom der stadig er skørt vejr. Hygge, hygge. Prøv lige se, det er så, vi var nødt til at rykke vores ting. Det kom lige pludselig. Der kommer sådan kæmpe bølger i gang imellem. Ja, men det må være på Molslinjen, så er det ikke? Ej, det er nok, fordi det bliver højvand nu. Sådan lige så stille. Nå, vi sidder bare og snakker stadigvæk. Hvad er klokken overhovedet? Det er ikke engang så lang tid. Det er 10 minutter siden sidst. Så er jeg hjemme fra stranden igen. Klokken den er 5:30. Jeg var lige kørt Sofie ind til byen igen. Hun bor inde i byen. Det var bare så hyggeligt. Så hyggeligt bare lige at sidde og catch up. Ellers så skal jeg faktisk bare direkte afsted igen. Der er lige en pakke, jeg skal ned og hente, fordi jeg har bestilt noget tøj hjem fra Naked. Som om, at jeg ikke har nok for Naked. Men det har fået sådan to vildt pæne sæt, jeg bare var nødt til at bestille. Gud, jeg skulle da egentlig også blive vaccineret i dag. Jeg ved ikke, min arm er også lidt øm. Jeg har hørt, at man skal gøre sådan her. Fordi så bliver det sådan fordelt i armen. Jeg ved ikke, om det er for sent nu. Det er vel stadig et andet sted. Det går lidt ondt. Jeg er faktisk lidt øm. Fået lavet mig en iskaffe og fået pakket lidt ting, jeg lige skulle med derop. Og nu vil jeg bare lige køre op og hente min pakke, og så skal jeg handle på vej derop, så jeg tænker bare, at vi snakkes, når jeg er kommet op i sommerhuset engang. Klokken er 6 eller sådan noget, så jeg skal til afsted. Jeg er kommet op i sommerhuset igen. Klokken den er mange, den er 8 eller sådan noget. Og jeg tænkte lige at vise jer, hvad der er i den Naked pakke, jeg har lavet op og hente på vej herop. Det er igennem sponsoreret. Jeg var nødt til selv at købe det her, fordi at det var så smukt, og jeg turde ikke at risikere, at det blev udsat. Første sæt ser sådan her ud. På shorts. Se mor. Smukke. Så den her skjorte til. Med sådan korte ærmer. Og det næste, det er så med lange bukser, så det er faktisk ikke så sommer. Det kan det være. Dansk sommer, ja. Bukserne er 100% for lange imellem. Så kan de syes op. Prøv at se. Eller hvad? Måske de ikke er alt for lange. Jeg ved det ikke helt. Så er der en trøje til. Der ser sådan her ud. Der går sådan ind over hinanden, og så binder man den med et bånd. Du har en kæreste også i sommer. I'm so single, single. Single like a Pringle. Nu har jeg sidst været single i så lang tid. Oh my freaking god, hvor er Elina, der skal spille karate. Ja, det gør det. Elina var en, der skal spille karate. Nej, det hedder ikke spille karate. Hvad hedder det så? Dyrk karate. Ej, det er så meget coolere ud på modellen. Prøv lige se. Hvad er det, den hedder? Jaden Smith? Nej. Hvorfor ser det cool ud til mig? Det ser overhovedet ikke sejt ud. Er vi irriterende? Altså, what the heck? Hvad skal jeg gøre? Det er irriterende. Det går bedre. Nej. Det er ikke cool? Jo. Det ligner noget dig. Det falder ret godt. Ja. Men altså med smykker og med pæn makeup. Mm. Og nogle sandaler. Nu skal jeg til mopvasker. Så er der dinner. Vi skal have ravioli. Det her. Fra creme ravioli med chamayang, basilikum og spinat. Lækkert, så det vil vi gå udenfor og spise nu klokken 8:30 eller sådan noget. Tænk, man kan stadig sidde udenfor. Yay!
Hej igen. Klokken den er blevet 9:30. Vi har bare lige siddet ude og spist aftensmad og ryddet op. Jeg synes, I dræbt 10 fluer eller sådan noget, fordi vi har altid alle vinduer og alle døre til at stå åbne hele dagen, så der kommer så mange fluer ind, og der er stadig nogen. Det er det værste, især når man skal sove. Men mine forældre, de sidder stadig udenfor. Jeg tror, de har tændt bål og sidder og drikker kaffe eller sådan noget. Men kender I det, når man bare sådan har været nok ude? Jeg har ikke lyst til at være ude mere i dag. Så jeg tror, jeg vil sætte Kardashians, det der, den sidste. Altså, jeg har set sidste episode, men de har lavet sådan en episode, hvor de sidder og ser tilbage på alle 20 sæsoner og sådan noget. Og det kom ud i går, tror jeg det var. Så det tror jeg, jeg vil sætte mig til. Eller kom det ud i dag? Det tror jeg i hvert fald, jeg vil sætte mig til at se nu, for jeg har glædet mig. Og så vil jeg afslutte den her video. Jeg tror ikke, jeg gider at redigere i dag. Jeg har set filmet og redigeret hver dag hele ugen. Så i aften tager vi en redigeringsfri aften. Den skal alligevel også først op søndag. I er nok ligeglade. Den er jo kommet op, når I ser det her. Jeg vil egentlig bare afslutte den nu. Og update på min arm. Den er sindssygt hjem. Den er virkelig så når jeg løfter den over det her. Så jeg ved ikke, om jeg er dramatisk, men jeg har hørt, at det bliver ømt. Det er vist ret normalt. Ellers så har jeg det fint. Ingen bivirkninger endnu. Det skulle vist mest komme ved andet stik eller efter et par dage, hvis der kommer noget som helst. Men nu må vi se. Jeg er så glad for, at jeg er i gang med vaccine. Endelig. Altså, så føler man det magasin inde på det hele. Men jeg håber, I har glinet video. Jeg håber ikke, jeg har skræmt nogen. Det er bare mig, der er dramatisk og bange for nogen. Og så håber jeg, I har det rigtig godt. Hvis I har sat med her til, så gå ned og skriv. Hvad skal I skrive? Gå ned og skriv vaccine. Så håber jeg rigtig meget, at I har glinet video. Jeg har det rigtig godt. Og ses vi bare i min næste video. Hej.